Michael Bøs, i 2007 der blev den første Matchpoints-konference lanceret med pomp og pragt som et unikt, eksklusivt erhvervsseminar, en forskerkonference med internationale topforskere og en event, hvor Aarhus Universitet går i dialog med det omgivende samfund. Er det stadig det, Matchpoints er her 10 år efter? Ja, det vil jeg mene, det er, men der har faktisk ikke været af de 9 konferencer, der har været. Der har ikke været 2, der har været ens. Men det er rigtigt, der har altid været den her dialog med det omgivende samfund. Altså, et universitet er jo et sted, hvor der befinder mennesker, som laver en masse forskning, som er til gavn for samfundet. Det er ikke altid, det er helt oplagt for landets borgere, hvor i gavnen består. Så min idé var, at hvis man netop åbnede universitetet, så folk udefra kunne komme ind og høre, hvad forskerne beskæftigede sig med, så ville det være en måde, hvor man ligesom fik en større forståelse af, hvad der foregår på bjerget. Men var erhvervsdelen af det ikke mere fremtrædende i starten? Det var klart, det var et erhvervsseminar dengang, og det var noget, som var ganske usædvanligt i den her sammenhæng. Jeg tror, det er første gang, og det fik jeg at vide dengang, det var første gang, der blev arrangeret et erhvervsseminar på Aarhus Universitet. Men den erhvervsdel, den har ikke været så udpræget, det er klart. Men vi har haft et samarbejde med for eksempel erhvervsorganisationer også her i Aarhus, og også gennem vores alumne samarbejde, der har vi jo også kommet i kontakt for folk i erhvervslivet. Så på den måde så har vi beholdt også den her erhvervsdimension. Det er ikke været erhvervsseminar, vi har lavet, men vi har jo lavet arrangementer, som vi mente også var relevante for folk fra erhvervslivet. Dengang i 2007, der var branding jo også virkelig et buzzword generelt, og ikke mindst her på Aarhus Universitet. Og du sagde i et interview til Universitetets Avis dengang, at formålet med Matchpoints overordnet set var branding. Så jeg kunne godt tænke mig at spørge dig nu her 10 år efter, hvordan har Matchpoints så brandet Aarhus Universitet? Altså i årene efter, der kunne jeg godt se, at der var en direkte branding-effekt, fordi når jeg rejste rundt i Danmark, og når jeg mødte kolleger fra København og andre universiteter, så kunne jeg jo høre, at de var jo misundelige på Aarhus Universitet. Tænk, at I kan lave sådan noget, hvor ville vi gerne have noget lignende. Nej, kan I få tiltrukket den slags forskere? Det var jo internationale forskere på rigtigt højt niveau. Det kom der selvfølgelig i forvejen inden for naturvidenskab, men man var bare ikke kendt med, der var ikke en tradition for os at invitere store navne, som virkelig store navne, som Fukuyama og Robert Putnam osv. Men i kraft af, at vi inviterede den type internationalt kendte skikkelser, så var vi med til at brande universitetet i forhold til det danske samfund. Men jeg vil også tro, at vi havde en vis betydning internationalt. Altså, det var også nogle år, hvor i de internationale ranglister, der steg Aarhus Universitet faktisk, og det er jo meget svært og umuligt at bevise. Men nogle gange, der er jo en af ranglisterne, som bygger på, at man kender til et universitet. Og det er for eksempel, at vi pludselig havde haft, der var mindst 4-5 mennesker, der rendte rundt på Kennedy School of Government over på Harvard og sagde, når skal du til Aarhus i år? Det kunne jo godt have haft en vis effekt. Det er så branding for sig, men de her møder, de her samarbejdsnetværk og diskussioner, der har været på Matchpoints, er det noget, der har rykket noget? Altså, kan du se nogle mere synlige resultater? Der er jo lavet nogle bøger for det første, men er der andre ting, du sådan kan fremhæve her 10 år senere? Det er jo meget, meget vanskeligt at måle på sådan nogle ting der. Jeg synes, der er meget debatten i Danmark og mange spørgsmål. Den foregår inden for sådan et lukket rum. Altså det for en, som jeg, som beskæftiger mig meget med politik, international politik, og følger diskussioner om forskellige emner uden for Danmark, der kan jeg nogle gange synes, at vi har haft en tendens til at diskutere inden for et lukket rum. Og der var min idé, at netop hvis man fik nogle perspektiver med udefra, så kunne du være gavnligt for vores debat. Og derfor så har jeg nogle gange i de invitationer og de temaer, jeg har taget op, der har jeg skælet lidt til, om det var nogen, som havde noget unikt at sige i en dansk sammenhæng. Altså eksempelvis, da Robert Putnam, som var tilknyttet i 2 år, vi havde jo den her
tilknytning af en distinguished visiting professor, både 3 år for Fukuyama, 2 år for Putnam og 1 år for en australsk forsker, historiker. Når vi for eksempel gerne have Putnam over, ikke? Så fordi der var en vældig stor diskussion om, hvad tillid og det, man kalder social kapital, betyder. Og derfor sagde jeg, jamen, lad os da få en af hovedteoretikerne inden for det her emne, og så høre, hvad han siger, og se om netop gennem den spredning af budskabet gennem avis, interview og så videre, vil jeg da tro, at det har haft en betydning. Jeg kan huske, at vi første gang inviterede Francis Fukuyama til at komme. Det var på et tidspunkt, hvor man diskuterede den offentlige sektor, og det var på højdepunktet af i 2007 af New Public Management, hvor embedsmænd skulle måles og vejes og hele tiden kontrolleres. Og der kan jeg huske, så nåede vi frem til, der skete tilfældigvis, det må jeg snart sige, at Francis Fukuyama advarede stærkt mod, at man lavede den der form for overvågning, fordi det var netop med til at skade, erodere tilliden i den offentlige sektor, blandt embedsfolk, som fik frataget deres værdighed, deres selvrespekt, deres følelse af kald osv. Så på den måde så passede det lige ind i en debat på det der tidspunkt om, hvordan den offentlige ledelse skulle foregå. Konferencerne har jo været omkring mange og brede emner i løbet af årene. Er der nogen af konferencerne, du husker særlig godt? Ja, sådan ville det jo nok være. Altså, jeg vil sige, en af de konferencer, jeg var rigtig glad for, det var, da jeg for 3 år siden lavede en konference. Den handlede også om social kapital, men en af de ting, som siges at styrke den sociale kapital eller tilliden og demokratiet i et samfund, det er jo de frivillige foreninger. Så der byggede jeg op et samarbejde mellem alle frivillige foreninger, rettere sagt mellem paraplyforeningerne, DUF, Dansk Ungdomsfællesråd, Danmarks Idrætsforbund og så de sociale frivillige foreninger. Og fik dem alle sammen med til at lave et inspirationsseminar om hvilken rolle de frivillige foreninger spiller i samfundet. Og der kom jo simpelthen, vi fik jo fulde huse med folk fra alle mulige, det der store, brogede landskaber og foreninger, til det her endags seminar. Og det var sjovt at få folk ind, som aldrig havde været på et universitet før, og siger, nej, det var spændende at komme her. Og der arbejdede samtidig sammen med de allerbedste forskere i Danmark inden for social kapital. Og vi lavede sådan en bog, også i den, vi har haft en bogserie kørende med 7-8 bind, helt lige fra begyndelsen. Men i det her tilfælde, der lavede vi den så på dansk, fordi det var jo så et arrangement, som gerne skulle give inspiration ud i det danske samfund. Det var en fantastisk oplevelse at lave det. Men hvorfor er det så, at Matchpoint nu skal fortsætte uden dig ved roret? Jamen det er fordi, at jeg så har en enkelt grund. Jeg går på pension til oktober. Og jeg har jo som en meget, meget stor del af mit arbejde, der har det været at organisere Matchpoints, fordi man skulle altid være 2 år. Man skulle altid tænke 2 konferencer frem. Så mens man var ved at organisere den ene konference, som måske var til foråret, så skulle man jo i gang til at tænke på den næste konference. Så det har optaget meget af min opmærksomhed, det har optaget meget af mit arbejde. Jeg har været frikøbt for en stor del af min undervisning, nogle i længere perioder, helt fra min undervisning. Så selvfølgelig er det så lidt bemodet at tage afsked med den. På den anden side, så har det været 10 år, det har været 10 gode år, og jeg har haft tilstrækkeligt mange forskellige store projekter i mit liv, så jeg godt ved, at det er også vigtigt at kunne sige stop og sige farvel og sige, at alting må have en ende. Så det er der er en enkelt grund. Når jeg så også gør det med fortrøstning, så er det fordi, at jeg i dag ved, at Aarhus Universitet ønsker at fortsætte med Matchpoints. Under lidt forskellige, lidt anderledes rammer, måske kun hver andet år, men det er fint. Det er dejligt at have den oplevelse, man har sat noget i verden, som har været påskyndet, og det vil jeg sige, det har været helt utroligt, hvor påskyndet det har været fra ledelsens side. Og det er jo nok en af grundene til, at jeg fortsat med at gøre det i 10 år. Og hvad skal du så bruge al den fritid til, du får nu?
Ved du hvad, jeg tror faktisk ikke, min dagligdag, ja, det håber min kone måske, at min dagligdag vil være lidt anderledes, men på mange måder, så vil jeg fortsætte med at leve, som jeg gør i dag. Jeg vil jo, den skal, jeg bliver jo, jeg får sådan en emeritusordning, så den skal bruges til det, noget af det, som jeg holder mest af, det er at skrive. Så jeg har mindst 3 bøger, som ligger og venter, og 2 bøger, som jeg sidder og skriver på nu, og så har jeg lige fået en ny ansættelse som klummeskribent på en større dansk avis. Så der bliver jeg nok at se til. God fornøjelse med det. Tak, Michael Bøs. Tak.